Hej så får jeg lige en lille hilsen her fra mig. Jeg sidder og venter på min kollega, og jeg er så heldig, at vi kan arbejde her i mit sommerhus. Eller det er ikke så meget mit, men det er min kærestes. Det jeg lige ultra kort vil sige lidt om i dag, det er vigtigheden om at tage sig tid. Tage sig tiden til i virkeligheden at prioritere og meditere. Prioritere at være. Prioritere bare at være sig selv, så man kan blive ladet op. Fordi hvordan er det, vi lader op? Det gør vi jo alle sammen på forskellige vis. Jeg har fundet ud af, at jeg lader rigtig godt op ved at stå op om morgenen og meditere, og det at tage et bevidst valg. Jeg har simpelthen valgt at sige, jamen, når klokken den er 6 om morgenen, det er et rigtig godt tidspunkt for mig. Op og børste tænder, og får håret væk fra hovedet. Sætter mig ind på min pude, det kan være, at jeg tænder et lys. I går tændte jeg som sagt et lys for min far, fordi han skulle opereres. Og dedikerede meditationen til ham. Men samtidig var jeg også rigtig opmærksom på, hvad resten af dagen skulle gå med. Og have fokus på det, vi har snakket om, med hvad er det for en afføring. Og det har jeg haft rigtig meget sjov med. Også sammen med min mor. Det har været hyggeligt at kunne gå og snakke om det. Vi har jo alle sammen masser at se til. Masser af forpligtelser. Noget, der skal passe ind. Så derfor så sker det ikke bare sig selv. Det er enormt vigtigt virkelig at sige til sig selv, spørge sig selv, hvornår er det, jeg vil gøre det her? Hvornår er det, jeg vil have tage tid til rent faktisk mig selv? Så jeg ikke bliver stresset. Og når vi stresser, så holder vi vejret. Og så holder vi vejret hernede i vores lille mause. Og når vi gør det, jamen, så går det ud af vores fordøjelse. Så det er enormt vigtigt at have fokus på at få sat sig ned, trukket vejret dybt. Så det jeg vil opfordre jer til, og forklare lidt om, hvorfor det er simpelthen at få sat et tidspunkt på dagen, hvor I har jeres egen tid, hvor I bliver ladet op, ligesom jeg har om morgenen, og også gør det om aftenen, inden jeg skal i seng. Og hvorfor er det så vigtigt at tage de her dybe vejrtrækninger? Jeg prøver at illustrere det lidt. Det der sådan er, det er, at vi har alle sammen sådan en vagusnerve, som sådan løber hele vejen ned, om bag ved ryggen, hele vejen ned i vores fordøjelsessystem. Og når man trækker vejret dybt, så aktiverer man den her vagusnerve. Det er sådan, at man på et tidspunkt har lavet et forsøg med rotter, hvor man påførte alle rotter en digenot, som gjorde, at man kunne aktivere vagusnerven, eller man kunne lade være. Og samtidig så fik alle 50 rotter sprøjtet gift ind, men de 25 af dem fik aktiveret deres vagusnerve, altså den nerve, som vi aktiverer, når vi sætter os ned og har de her dybe vejrtrækninger, som går helt ned i vores fordøjelsessystem, som jo er vores immunforsvar. De 25 rotter, som ikke fik aktiveret deres vagusnerve, døde. Det siger altså lige lidt. Det er tankevækkende. Så ja, vær bevidst på i dag, hvis I kan, og sæt jer ned og spørg jer selv i løbet af dagen måske, hvornår er det, jeg har tid til mig i min hverdag? Jeg har en helt klar aftale med min kollega om, at i løbet af dagen, der har vi det, der hedder små pitstop, så vi sætter simpelthen uret, fordi ellers glemmer vi det. Og uanset hvad vi er i gang med, jamen så dedikerer vi til, at vi husker at meditere. Sætter uret på 5 minutter, sætter os ned på meditationspuden, sætter bare er, og hvis vi er totalt blæste, jamen så kan det være, at vi tager en halv time med en bodyscan eller et eller andet. Og det gør, at har det godt hele dagen, og ikke overkøre sig selv, så man er fuldstændig flad og ikke kan noget lige pludselig. Vejrtrækningen, det er overhovedet at leve og være til, jamen det har rigtig meget at gøre med, hvordan ens hverdag den kommer til at være. Sådan lige lave nogle pitstop. Find en lille lyd, du kan sætte på, eller lav en lyd, som gør, at du siger til dig selv, om 3 timer, der vil jeg lige lave et pitstop på 5 minutter. Ikke? Det er sådan, jeg gør. Jeg vælger det bevidst. På samme måde, som jeg har dedikeret mig til at lave en helt speciel rygøvelse, hver gang jeg har været på toilet. Fordi vi skal jo ligesom alle sammen på toilet.
Og så lige nu her, der har jeg så også de her begynderbriller på nede i toilettet, og jeg tænker, okay, jeg skal jo lige kigge. Det er faktisk helt vildt fedt at få fokus på den positive måde. Hvad der er, jeg går og spiser, og hvad det gør ved mig. For kroppen, det er mit tempel. Det er bare ikke altid at opføre mig sådan. Men kæmpe krammer til alle sammen. Og vender tilbage. Hej hej.